Hver dag er der tusindvis af virksomheder, der rammes af et målrettet hackerangreb. Hackerne går efter penge og værdifulde oplysninger, som de kan sælge videre. Den nyeste udvikling er, at hackerne for alvor har fået øjnene op for, at de små virksomheder er nemme mål. Det betyder, at hver tredje målrettede hackerangreb i dag er rettet mod små virksomheder. Og det er næsten en fordobling på kun et år. Det viser Symantec's årlige trusselsrapport. Der er mange af de små virksomheder, som tror, at de slet ikke er noget mål, fordi de er så små. Det er helt forkert. I virkeligheden så er de ekstra attraktive, fordi de er relativt nemme at have med at gøre for hackere, der har mange ressourcer. For de små virksomheder betyder det nedbrud i systemerne og tab af indtjening. Men det betyder også mistet tillid fra deres kunder og samarbejdspartnere, for ofte bruger hackerne de små virksomheder som springbræt til at angribe større virksomheder. Så det er ekstremt vigtigt, også for små virksomheder, at have styr på sikkerheden. Men ved at følge 5 gode råd, kan de små virksomheder ruste sig væsentligt bedre mod hackernes angreb. Og først og fremmest handler det om at danne sig et overblik. Det første råd, som Symantec har, det er sørg for at have en strategi og en sikkerhedspolitik, som er nedskrevet. Hvad er det, I gerne vil beskytte, og hvorfor er det, I gerne vil det? Det betyder, at alle arbejder i samme retning, at man ikke modarbejder hinanden. Så er det vigtigt at lave en risikovurdering. Det er vigtigt at sørge for at finde ud af, hvad er det, man gerne vil beskytte. Hvor meget er det værd, det man vil beskytte, så man kan sætte det, man betaler for at beskytte, sætte det i et fornuftigt forhold til hinanden. Så er der nogle tekniske ting, man skal have på plads. Det er vigtigt at have et fornuftigt højt sikkerhedsniveau, blandt andet stærke passwords, så man kan sørge for at beskytte adgangen til sine data ordentligt. Man skal sørge for at have en kryptering af ens vitale data. For eksempel kunne det være kryptering af harddisken. Det er helt centralt at have den rette software på sin PC og på sin server. Man skal have mere end bare den rene antivirus. For eksempel intrusion prevention og personlig firewall er vigtige komponenter. Det kunne være Symantec Endpoint Protection, som man installerede for at beskytte mod malware og andre avancerede angreb. Medarbejderne er helt centralt for, at du opnår det sikkerhedsniveau, du rent faktisk stræber efter. Det er vigtigt, at medarbejderne ved, hvad er det, de må gøre, og specielt, hvad det er, de ikke må gøre. Det kan være direkte farligt for IT-sikkerheden, hvis medarbejderen bare installerer hvad som helst på sin arbejds-PC, eller henter ulovlig software ind, som man i øvrigt har tænkt sig at fildele med nogle andre. Og mens hackerne arbejder målrettet i deres jagt på værdifulde oplysninger, er det ikke altid, at de små virksomheder ved, hvordan de bedst beskytter sig. Helt overordnet er det vigtigt, at de små virksomheder forstår, at de er et meget attraktivt mål. De små virksomheder har måske ikke det overblik, så de kan vælge præcis, hvad det er, de skal gøre. Det er derfor, de skal ud og snakke med nogen som os, der kan give dem en idé om, at vi skal gøre sådan og sådan, så kan I få det overblik, I gerne vil have.